Goddag. Jeg hedder Peter Lund Madsen, og jeg er hjerneforsker og læge, og jeg taler i dag i min funktion af at være læge. Dengang jeg gik på lægeskolen, der havde vi et fag, der hed mikrobiologi. Der havde vi nogle prøver, hvor vi skulle lære nogle praktiske ting. Og der skulle man blandt andet se, hvor mange bakterier, der var på fingrene. Man skulle se, hvordan disse bakterier blev overført fra sted til sted. Man skulle se, hvordan bakterierne forsvandt fra hænderne, når man vaskede hænder. Og de her øvelser, dem har jeg aldrig glemt. Fingrene er fyldt med bakterier. Det er en ting. De bakterier bliver flyttet hid og did. Og det eneste, der kan nedbringe bakterieantallet, det er håndvask. Og jeg siger, at hvis man ikke har et meget, meget robust sind, og det har jeg, så bliver man nærmest sindssyg af de her mikrobiologiske øvelser. Fordi har man været til dem, så ved man, at bakterier fra alle kroppens dele, jeg gentager, bakterier fra alle kroppens dele, flyttes rundt i det offentlige rum igen og igen. Har man holdt på stangen i bussen på vej hjem fra arbejde, så har man bakterier fra rigtig mange steder, fra rigtig, rigtig mange mennesker. Og der er kun én måde at komme af med de bakterier på. Håndvask. Ordentlig håndvask. Så alle, der har fantasi, alle, der har været på det kursus, alle, der tænker sig om, de vasker hænder, og de gør det, fordi de ved, hvad det er, der er på hænderne. Hertil vil jeg som en lille bonus ting komme med en forretningsidé, der for den, der udfører den, kan medføre stor rigdom og muligvis lykke. Indret og markedsfør det toilet, der med usvigelig sikkerhed gør det muligt at komme fra toilettet og ud til den plads, hvor man skal spise, uden at man skal røre ved nogen former for håndtag. For jeg siger tingene fuldstændig som det er. Et hvert håndtag på et hvert offentligt toilet er befængt med bakterier. Røre ved det håndtag, det er stort set som at røre. Og så kan I selv tænke til resten. Vask jeres hænder og hold dem rene.